Jeg er glad for, at I er så godt humør. I virker søde. Jeg er glad for, at I er godt humør, fordi vi skal til at snakke om noget, der for alvor er ved at blive rigtig mainstream i Danmark. Nemlig racisme. Ja. Det er mest mig, der har glædet mig, kan jeg godt mærke. Og man kan sige, hvad man vil om racisme, ikke? Men det kører fandme for racisme i øjeblikket. Det gør det altså. Det gør det. Det næststørste parti, vi har i Danmark, det er Dansk Folkeparti. Og det største parti, vi har i Danmark, det er sådan en form for Dansk Folkeparti jamband. Det kommer til at lyde ironisk, ikke? Men racisme, det er det nye sort. Det er det altså. Og jeg vil være ærlig at sige, jeg er en af de her typer. Jeg synes godt, vi kunne være 20, måske 30% sødere over for folk, der kommer til Danmark. Jeg synes, det ville klæde os. Og jeg siger det både, fordi jeg mener det helt ind i hjertet. Men jeg siger det også, fordi at, jeg tog den der indfødsretsprøve den anden dag. Ja. Jeg ved, den der danskhedstest. Den prøvede jeg lige over. Det viser sig, at jeg er svensker, åbenbart. Det må jeg være. Jeg dumpede så hårdt. Det var vanvittigt, mand. Det her var et spørgsmål, jeg ikke kunne svare på. Hvornår blev Adam Oehlenschläger født? I må råbe nu, hvis I ved det. 82. Du vil ikke engang byde ind på et 100. Det er bare en af 82'erne. Er det ikke fucked up? Det er en af de spørgsmål, vi stiller til folk, der gerne vil være danskere. Hvornår blev Adam Oehlenschläger født? Jeg har lige spurgt alle jer, og vi kan hurtigt konkludere, der er ikke noget mere dansk, end ikke at vide, hvornår fuck Adam Oehlenschläger blev født. Er det ikke fucked up? Der er ikke nogen af os, der har nogen anelse, mand. Adam Oehlenschläger, en af vores allerbedste fodboldspillere. Det skulle da fucked up. Jeg kan godt sige, at I skal prøve at tage den indfødsretsprøve. Det er et syretrip. En af spørgsmålene var så, hvornår udkom den første Olsen-banden-film? Jamen, jeg troede, ideen med integration, det var, at indvandrere ikke skulle have noget med bander at gøre. Men det er vi bare droppet nu, åbenbart. Så længe det er vores gamle, hyggelige bander, dem skal de fucking sætte sig ind i, mand. Jeg synes, det er så plat, at vi danskere med den her test, vi går med, der fortæller hinanden, at vores kultur, det handler om sådan vores digtere, vores forfattere, vores film, og alt muligt fise, fornemt lort, det ikke handler om en skid, mand. Prøv, hvis man går dansk kultur ned til én ting, ikke? Så er det bajer. Det er det. Det er den ting, som flest af os har til fælles. Vi fucking elsker bajer, mand. De første 3 spørgsmål i den her prøve, det burde jo bare være, kan Kenneth drikke ud? Jeg siger bare, alle de der spørgsmål til indvandrere, de er så unødvendige. Vi kunne lynhurtigt få det afgjort med en ølstafet. Det ville være så meget nemmere. Det dumme er altså, når vi er så stolte af vores sådan oldgamle kultur. Vi finder aldrig på noget nyt jo. Altså, det er pinligt, hvor gamle ting vi stadigvæk er stolte over i Danmark. For eksempel, kan vi danskere ikke snart stoppe med at creme i vores pyjamas af begejstring hver eneste gang, der har noget med H.C. Andersen at gøre? Det er simpelthen så pinligt nu. Og jeg kan godt forstå, at I er enige, fordi det er særlig slemt i Odense. Der er virkelig nogle folk på jeres kommunekontor, der bare ikke kan stoppe med at hive sig selv i filéen over, hvor dope de synes, den røvsyge gamle digter er. De må simpelthen komme videre nu. Det er pinligt. Stop med at være så op og køre, mand. Næste gang jeg hører en eller anden fra Odense være sådan om H.C. Andersen. Hvad? Han er født i Odense. Man tænker altid ja, og så flyttede han. Hvad fortæller det der? Hvad? Det er manden, der sagde, at rejse er at leve. Han prøvede for helvede på at komme væk. Altså... Så dumt. Det værste er, når vi er så op og køre over vores egen kultur, ikke? Vi begynder at tro, at vores kultur, den er bedre end alle andres. Det gør vi. Jeg var til et Sankt Hans arrangement sidste sommer. Der var sådan en dame fra Dansk Folkeparti, der skulle holde den der båltale. Hvilket er fint. Det kan jo bare ske nu jo. Men... det startede stille og roligt med hendes tale, ikke? Stille og roligt, fin, hyggelig tale. På et tidspunkt, så tog hun lige en omvej, som jeg kraftedeme ikke havde regnet med. Fordi så får hun sagt noget i stil med, at i Danmark, vi skal passe på, at der ikke kommer for mange folk fra ikke-vestlige lande hertil. Fordi i Danmark, der har vi slet ikke ressourcerne til at integrere folk med så middelalderagtige værdier. Og lige efter hun har sagt det, så vender hun sig om, og så sætter hun ild til en heks. Vi er blevet bims.
Jeg kan godt forstå den attitude, men man har lyst til at stille krav til folk, der kommer til Danmark. Jeg har det på samme måde. Jeg synes, det er helt i orden at stille nogle krav, men det er bare nogle mærkelige krav, vi stiller, altså. Fucking kultur. Det er jo ikke kulturen, der er vigtig. Det er værdier, der er det vigtige, altså. Jeg synes, indfødsretsprøven, det burde være ligesom den der teoriprøve, man tog, da man tog kørekort. Gives den? Hvor man fik sådan præsenteret et billede af en situation, og så var der valgmuligheder. Det kunne da være smart. Det kunne være sådan noget, du kommer gående ned ad gaden, du ser en dame i kort nederdel. Hvad gør du? A. Jeg kaster sten efter hende. B. Jeg lader hende være i fred. Eller C. Jeg giver tegn med horn og lygter. Hvis du har svaret A, så er det kraftedeme ud, mand. Det gider vi ikke. Hvis du har svaret B, så er du gå videre til et sværere spørgsmål. Hvis du har svaret C, så må du godt blive dansker, men du skal være håndværker. Jeg synes bare, det er en god løsning. Jeg synes, det værste ved vores demokrati, ikke? Det er det der sindssygt uretfærdige system, med at vi kun har muligheden for at stemme folk ind i Folketinget. Føles som et hul på en eller anden måde, gør det ikke det? Nå, men helt oprigtigt. Det er jo på en eller anden måde lidt udemokratisk. Altså, det kan da godt være, at sådan en som Naser Khader, han kan samle 50.000 stemmer, hvilket er nok til at komme i Folketinget. Men er det egentlig fair, han får lov, hvis vi er 4 millioner, der synes, at ham har en gigantiske hoved, bare sådan en brun retarderet udgave af Alfons Åberg? Det er da ikke i orden, altså. Jeg synes da bare oprigtigt, at hvis folk de hader dig, så burde det da ligesom tælle imod dem, der godt kunne lide dig. Det er da i orden, det synes jeg er en fair løsning. Altså, jeg gider ikke høre på det der med kærlighed. Det er faktisk en stærkere følelse end had. Så har du aldrig været på turné med Torben Chris. Det er nødt til at have en eller anden effekt, altså. Hvis jeg bestemte, ikke, så havde vi sådan, havde vi 2 folketingsvalg. Vi havde et normalt folketingsvalg, og så i midten af hver folketingsperiode, ikke, så var der fucking ø-råd, ikke også? Hvor vi bare havde muligheden for at sparke døren op til den der stemmeboks. Bare skrive navnet ned på den største retard, vi kunne komme i tanke om. Bare Søren Pind. Bang! Ned i jorden, ikke? Og så stemmer vi bare for et sted langt væk. 1000 kilometer væk. Sådan et sted helt øde, hvor vi bare aldrig nogensinde hører fra dem igen. Og jeg ved godt, vi har teknisk set sådan et valg i forvejen. Det er Europaparlamentsvalget. Men jeg vil gerne have et rigtigt ø-råd. Også fordi jeg er vildt nysgerrig efter, hvis vi måtte stemme folk ud halvvejs, hvor mange vil egentlig være tilbage? Jeg tror, vi kunne så frem til rigtig mange folketingsdebatter, vil blive afholdt i et mellemstort samtalekøkken. Jeg vil bare elske at tænde for nyhederne, og så se en eller anden nyhedsvært være sådan lidt. Jamen, i dag blev der vedtaget en ny finanslov. Det er for hårde forhandlinger, men den gik igennem. 3 stemmer imod 2. Godt gået! Der mangler bare en eller anden konsekvens ved alle politikernes fuck-ups. Lige nu er der ikke nogen, jo. Jeg tror, vi er rigtig mange danskere, der er trætte af at høre den der sætning. Jamen, nu har ministeren faktisk fået en næse, og man er sådan lidt, nå, jamen, der er vi så forskellige, fordi jeg synes umiddelbart hellere, han skulle miste en. Men det er bare mig, åbenbart. Der er ikke nogen konsekvens for noget lige nu. Hvis du er minister i Danmark, og du har fusket, og du har fuppet, og du har løjet, og du har været korrupt. Det værste, der kan ske for dig, det er, at du bliver fyret som minister. Det er da ikke nok straf, altså. Det svarer til, at vi bare straffede voldtægtsforbrydere ved at trække dem langsomt ud af deres offer. Jeg står 100% ved den sammenligning i øvrigt. Der skal der ske noget ud over det. Hvis du er en fusker. Jeg har tænkt vildt meget over, sådan, hvem jeg ville stemme ud, hvis man måtte. Og den er rigtig svær, fordi der er fucking mange gode. Der er rigtig mange gode bud. Jeg er kommet frem til Claus Hjort Frederiksen, bare fordi det er ham, der har fusket mest. Og Claus Hjort Frederiksen, I ved, hvem jeg snakker om. Det er ham, der ligner en vingummibams, der har ligget et glas vand hele natten. Se, det er super tarveligt, men jeg kan se på jeres ansigter, nu er vi alle sammen med. Det er ham, der har snydt mest. Vidste I godt, der er danske journalister, der har vundet Cavlingpriser, bare fordi de gad at holde øje med, hvor meget han har fusket. Så har de gjort det, så er der nogle andre journalister, der har sagt, ej, det må have været hårdt arbejde, det der. Her, tag en fucking pris. Jeg hader ham så meget. Og det skyldes også, at jeg så med det der program Debatten på DR2. Har I set det? Ja. Hvis I ikke har, så tillykke med jeres lykkelige liv, fordi det er rædselsfuldt fjernsyn. Det der var argumenter tager hen for at dø sammen med Clement Kjærsgaards gigantiske underlæb. Det er frygteligt at kigge på. Og jeg så Claus Hjort Frederiksen derinde, fordi at, han skulle forsvare en finanslov. Han var finansminister på det tidspunkt.
Og alle de andre politikere i studiet, de skælder ham ud. Der er rigtig dårlig stemning. Og så på et tidspunkt, så har han ryggen mod muren, og så hiver han lige en politikersætning ud af røven, som jeg simpelthen ikke vidste, at de måtte bruge. Fordi alle er sure på ham, og så siger han i ramme alvor. Jeg synes ikke, man kan tillade sig at kritisere den nye finanslov, hvis man ikke selv var med til det hårde arbejde, det var at skrive den. Det har han jo ret i, altså. Jamen, du kan ikke bare kritisere ting, du ikke selv har været med til at lave. Altså, det vil svare til, at der fandtes boganmeldere. Virkelig. Og jeg ved ikke hvorfor, vel? Men lige da han sagde det der, jeg fik lyst til at skyde ham med en harpun. Jeg er ikke stolt af det. Det var bare den første tanke, der fløj ind i mit barnlige lille hoved. Det var, jeg gad godt plukke ham gennem øjet med en harpun. Så han bare sådan en harpunhul her, og sådan blodsky på væggen bagved ham. Og så når han faldt livløs om på jorden, så ville jeg trække mine bukser ned, og bare begynde at bolle ham ned i harpunhullet. Så ville jeg onanere over hans briller og tage et billede af det, sende det til hans kone og skrive, så er der kraftet med glaseret hjort. Ja. Det er ikke sådan en joke, vi alle sammen er enige om, kan jeg godt mærke. Og ved I hvad? Jeg der ikke kan lide den joke, ikke? Det vilde er, at I har ret. I har ret, den joke er langt over stregen. Den joke er teknisk set slet ikke i orden. Det er der mange jokes i aften, der ikke helt er. Altså, det kan godt være, I ikke som sådan synes, at ældre mennesker skal henrettes. Det kan godt være, I heller ikke synes, Dirch Passer er en kæmpe mutant. Det kan godt være, I er på vippen omkring, hvorvidt Kenneth Christensen Bernt lige luner sine fingre op i numsehullet på små drenge. Det kan godt være, men der skal I bare huske, hvis I ikke selv var med til det hårde arbejde, det var at skrive de jokes, så kan man ikke kritisere dem jo. Nu skal I høre, I er simpelthen sådan en dejlig publikum, og jeg føler, at vi er kommet godt i gang med anden halvdel af showet nu, så jeg tror godt, at jeg kan tillade mig at sige den ting, som vi alligevel alle sammen har gået og tænkt det sidste lange stykke tid. Dronning Margrethe er blevet single. Jeg ved godt, at det var trist, det der skete. Jeg synes bare ikke, der er nok, der fokuserer på en positiv nyhed, som er, at Daisy er tilbage på kødmarkedet. Ja tak. Sådan. Hvad? Det er sagtens være, hun vil ud og rebounde på et eller andet tidspunkt. Altså, jeg ved ikke mere, men jeg har allerede lige været inde på Tinder og opdateret mine søgeindstillinger. Nej. Jo. Jeg skulle faktisk på Tormens hold. Jeg synes, det er synd for de kongelige der. Det synes jeg også, fordi jeg har lige hørt noget rigtig godt argument for, hvorfor det er, at vi skal have et kongehus. Sådan der kan man diskutere det med folk, så er det altid det samme, man får at vide. Så er det altid sådan noget, vi kan jo ikke afskaffe kongehuset. Nej, det kan vi jo ikke. Det er jo en del af vores historie. Og man tænker altid, ja, det er det også, hvis vi afskaffer det. Nå ja, men... Ret mig, hvis jeg tager fejl, men der er ikke noget, der er mere historisk end ting, der ikke findes længere. Det der primært, det historien er altså. Og hvis vi afskaffede monarkiet, vi ville stadig have alle de historiske bygninger jo. Så skulle vi bare bruge dem til et eller andet. Så kunne vi lave dem til museer, eller spillesteder, eller trække lod om nogle sygt fede studieboliger. Jeg har aldrig hørt et godt argument. Så hvad er det næste argument? Det er det der, du skal tænke på, kongehuset, de lokker jo faktisk rigtig mange turister til, så vi tjener faktisk rigtig mange penge på dem. Og man er sådan lidt, okay, nu leger vi, at det er rigtigt. Nu siger vi, at dronning Margrethe er det nye Eiffeltårn, som alle gerne vil op i. Lad os sige, det passer. Kan du så stadigvæk ikke selv se, at det er et dårligt argument? Og bare være sådan et, ja, jeg ved da godt, det er forkert, men vi kan jo tjene penge på det. Jeg er ret sikker på, at cirka sammensætning er kommet ud af munden på bankrøver og slavehandlere og Nick og Jay. Det er jo ikke et godt argument. Hvad? Så er der det tredje argument, det er altid det der, det er så hyggeligt. Det er så hyggeligt at have et kongehus. Hygge. Og jeg vil faktisk være det at sige, det er det bedste argumenterne. Det er det. Jeg synes også, det er hyggeligt at have et kongehus. Jeg synes bare ikke, det er statens opgave at sørge for, at vi hygger os. Lige med hygge, der er jeg sgu ret liberal. Altså, jeg vil gå så langt som at sige, enhver er sin egen hygges smed.
som minimum, ikke? Vi må kunne skære lidt ned på kongehuset. Kunne vi det? Sådan en ting som den kongelige livgarde. Behøver vi virkelig en hel hær til at passe på en dame, som der er 0 mennesker, der prøver på at myrde? Er det som sådan nødvendigt? Lige nu er der 300 soldater ansat til at passe på Amalienborg. Det er flere, end der er i Irak og Afghanistan til sammen. Hvor meget lort råder Margrethe sig ud i? Altså... Om selv hvis du gerne vil myrde dronningen, du behøver ikke at gøre det. Altså, den dame er 78 år gammel, hun har røget cigaretter i 76 af dem. Du kan også bare sætte dig ned og vente. Kan du ikke det? Jamen helt ærligt, om lidt har vi Frederik som kongen. Han er trænet frømand. Så har vi en hær af dårlige soldater til at passe på én god soldat. Det giver da ikke nogen mening. Og helt oprigtigt, ikke? Hvis der var nogen, der prøvede at myrde dronning Margrethe, vil livgarden virkelig gøre en kæmpe forskel. Den her hårde af fætter BR wannabes, vi har rendende til at se dumme ud nytårsaften, er det dem, der skal komme rendende og redde dagen, mand. Det er den mest nytteløse her i galaksen. Der er ikke engang nogen særlige krav for at komme ind i livgarden. Du skal være over 1,75 høj, det er det. Prøv at undersøge sagen, ikke? Det er ikke engang lige så høj som dronningen. Det er det ikke. Hun er 1,78 høj. De er ikke høje nok til at tage en kugle for den dame, de skal beskytte. Det er derfor, de er nødt til at gå med de der dumme hatte. Det har taget overhånd, jo. Jeg kan ikke forstå det. Okay, her er det afgørende argument, ikke? Til hvorfor livgarden er nytteløs. Hver fredag marcherer den kongelige livgarde rundt i vores hovedstad, skarpt bevæbnet, med trommer og fløjter. Fordi hvis der er nogen, der angriber København, så skal det have et fedt soundtrack. Det er det nødt til. Men det vilde er, de går ikke alene rundt, fordi foran deres optog er der 2 politibetjente, og bag ved deres optog er der 2 politibetjente, og i midten af deres optog er der 2 politibetjente. Hvis din hær har brug for politibeskyttelse, så er det en fucking lort, det her, mand. Hvem mangler vi at provokere? Jeg synes, det er irriterende, at man ikke må sige noget om profeten Mohammed. Der kan I kraftedme se, hva'? Ja, jeg har nævnt ham 1 gang. Jeg har allerede skabt den underligste stemning overhovedet. Du må ikke sige hans navn. Han er som en muslimsk udgave af Voldemort. Hvad fuck er det for noget? Sig det da, hvis det passer mig, altså. Der er minimum 20 af jer lige nu, der sidder og tænker, nej. Kan ikke bare snakke om fede kællinger ligesom Torben? Der var meget bedre stemning. Prøv at høre, jeg har ikke tænkt mig at stå heroppe og sige en masse forfærdelige ting om profeten Mohammed. Det har jeg ikke. Men jeg har virkelig heller ikke tænkt mig at stå heroppe og lege, at jeg er en af de der ultrapolitisk korrekte mennesker, der bare er sådan et, nej, islam, det kan jeg da ikke se noget fjollet ved. Jeg kan godt finde på noget. Okay, lad mig starte et sted. Profeten Mohammed var gift med en 10-årig pige. Det skulle da ikke fjollet. Slap nu af. Der var 1000 gange bedre stemning under ubådsjoken. Det er så underligt, at jeg ikke må sige noget om ham. Okay, jeg vil lige understrege. Hvis der er nogle islameksperter herinde, jeg ved godt ifølge Koranen, det var ikke sådan, at profeten Mohammed bare mødte en 10-årig pige, og så giftede sig med hende. Selvfølgelig gjorde han ikke det, han var ikke syg i hovedet jo. Han mødte en 7-årig pige, og så ventede han 3 år, fordi man er vel classy. Det er da ikke noget, jeg har fundet på. Og jeg vil også understrege, jeg er ligeglad med, hvem profeten Mohammed var gift med. Jeg er pisse ligeglad, fordi jeg tror ikke på ham. Altså, for mig det er som hvis jeg fandt ud af, at Tinky Winky var holocaust-benægter. Jeg er ikke som sådan investeret i det. Jeg siger da bare, det forklarer nogle ting. Gør det ikke det? Prøv at tænke på nogle af de der regler, der er sådan de mest ekstremistiske grene inden for islam. Sådan nogle samfund, hvor at kvinder må ikke gå til fest alene. Kvinder må ikke gå på arbejde. Kvinder må ikke køre bil. Når man tænker over det, det er jo alle sammen regler, der giver sygt god mening, hvis du er gift med en 10-årig. Jeg synes, det forklarer rigtig meget inden for islam, altså. Jeg tror, det er derfor, du ikke må tegne profeten. Har I set, hvordan børn tegner? Det er jo lort, altså. Det er jo bare Mohammed, der har været så pisse træt af en eller anden grim tegning hængende på køleskabet. Hvad fanden er det her for noget bag, Aisha? Jeg skulle da ikke jul på benene, mand.
Jeg tror, det er derfor, kvinder inden for islam skal være så tildækket. Altså, hvis jeg havde en kæreste, der var 10 år gammel, jeg havde også lige smidt et lag hen over hende, så folk ikke opdagede noget. Jeg hygger mig. Prøv at høre, jeg synes bare, man skal kunne gøre grin med alle religioner. Det er sådan, jeg har det. Alle religioner skal man kunne gøre grin med. Med det i mente, her er historien om den dummeste muslim, jeg kender. Det er en sød historie, slap af. Den her fyr, jeg fortæller om nu, det er en rigtig person. Så jeg er nødt til at finde på et navn til ham. Så nu kalder jeg ham bare for Mohammed, fordi så fornærmer jeg ikke nogen specifikt. Jeg fornærmer bare super mange generelt. Mohammed er en fyr, jeg kender. Han er praktiserende muslim. Han har altid været. Vi gik til fodbold sammen, da vi var små. Og det vil sige, han bad 5 gange om dagen, ikke ligesom alle muslimer gør. Og på et tidspunkt, da jeg var lille, efter fodboldtræning, så jeg ham blive færdig med at bede, og så spurgte jeg mig rent nysgerrig. Jeg spurgte Mohammed, hvordan kan det være, at du altid ved, hvilken retning Mekka ligger i? Jeg var barn, jeg var nysgerrig, ikke? Hvad er der sådan en hjemmeside? Har du sådan en fuglesans? Hvordan fuck virker det? Og så svarede han, det er faktisk meget nemt, Morten. Fordi da jeg var lille, så lærte min far mig, at Mekka, det ligger i cirka samme retning som Irma nede på bymidten. Og jeg spørger, var dig din far derhjemme, da han sagde det der? Mohammed siger, ja, det var vi. Jeg siger, men du er ikke derhjemme lige nu jo. Og så gik det op for mig, at de første 12 år af min ven Mohammeds liv, der har han bedt 5 gange om dagen til Irma på Værløs Bymidts. Og bevares, det er et okay supermarked, men det er også lige overkanten. Er det ikke det? Og så følger der bare den dummeste diskussion, hvor jeg prøver ligesom at forklare min ven Mohammed. Jeg prøver at sige, prøv at høre, det kan godt være, at Irma og Mekka, det er samme retning, når du er derhjemme. Men når du så flytter dig i forhold til Irma, så kan du godt se, så er det ikke samme retning længere. Og det kan Mohammed ikke se på nogen måde overhovedet. Han er sådan, hvad snakker om? Det er samme retning, det er nede bag ved Irma. Jeg siger, det er da ikke samme fucking retning, mand. Kan vi blive enige om, at Mekka ikke ligger lige bag ved Irma? Er du med så langt? Det er ikke sådan, så hvis du løber i cirkler rundt om Irma, så er du altid Mekka på højre hånd. Det er da for helvede ikke. Sådan det virker. Og han kan stadig ikke se det, bare sådan, hvad snakker om, det er nede bag ved Irma, så det er ikke fucking nede bag ved Irma, altså. Okay, forestil dig, Mohammed. Forestil dig, du er nede i Irma for at handle. Så får du lyst til at bede. Hvilken retning vender du dig så i? Hvad er det, frugt- og grøntafdelingen, eller hvad? Det må være et specifikt sted i Irma, det er den hellige flaskeautomat. Hvad er det, der gør det for dig? Og så svarer han som om, jeg er en idiot, og siger, prøv at Morten, jeg vil jo nok ikke sætte mig ned og bede inde i Irma. Jeg siger, det kunne du lige så godt have gjort. Det kunne du lige så godt have gjort. Du er så fucking dum, Ahmed Mohammed. Du er så... Ja. I hvert fald. Jeg skal sende en mail efter det her show. I hvert fald. Mig og min ven, vi diskuterer det her alt for længe, før det pludselig går op for min ven, at det kan så godt være, at jeg har ret, og han har taget fejl hele sit liv. Men han blev ved med at bede til Irma, fordi nu havde han vendet sig til det. Han gør det stadigvæk. Og der er mange, der siger, at det gør ham til en dårlig muslim. Der har det kraftedeme lige omvendt. Jeg synes ikke, han er en dårlig muslim. Jeg synes, han er en af de bedste. Jamen det synes jeg, fordi hvis religion det handler om én ting, ikke? Så er det at træffe en håbløst ulogisk beslutning, og så holde rigtig godt fast i den.